Hej alle sammen, velkommen til vores vlog. Vi er på vej til en cykelbane, hvor vi skal køre konkurrence med en anden skole. To andre skoler. Ja, to andre. Der bliver filmet noget. Ja, der kommer sådan en vlog ud af det. Ja, så vi ses. Nu er vi herude, og Rasmus kommer kørende. Og nu kan I se, at Rasmus han er i den blå trøje der, som kommer kørende. Og det første gang, han prøver den. Og nu kommer Rasmus som ind, og vi skal til at bremse. Ja, Ralle! Bernard har du vist Sandhed og Christine på film. Ralle, hvordan var det? Det var koldt. Ej, ja, det var faktisk rigtig fedt. Jeg glæder mig til, at jeg skal køre. Ja. Som sagt, vi kører konkurrence i grøn, orange og gul og så rød. Nu kan I se Rasmus noget på en forhindringsbane. Han klarer det fint. Nu skal han hen og tage sådan nogle ringe ned. Og grunden til, at I ikke kommer til at se mig så meget, det er fordi, at jeg er skadet, så jeg må ikke komme ud og cykle. Nu skal han ind igennem sådan nogle jernpæn. En 14 over ved det orange, og en 17 over ved det grønne. Så blev det Lasse på ryg nummer 6. Skal han ned og køre slalom? Jeg tror det var. Nå, jeg skal først heroppe. 2 rytter på nummer 6 skal vi klar. Og der er klar. Vi siger, er vi klar, Martinussen? Peter Martinussen. Peter Martinussen, er vi klar? Nu skal jeg køre slalom. Det er Nikolaj. Nu skal jeg nok komme vippe. Ej, det er fedt det her. Nikolaj fører på 2 meter. Ja, nu er vi så færdige med den her vlog, så tak fordi I så med. Ja, vi sluttede på en delt andenplads, eller på en samlet andenplads. Så ja. Men dem vi kæmper mod, kom vi på første dag. Ja. Så vi satser på, at vi kommer i finalen. Så det bliver nok del 1, hvis vi kommer i finalen. Vi skal nok give en melding, hvis der ikke kommer i finalen. Så vi ses.